Vidste du godt, at Mr. Lame Ape Merchandise, det er altså bare ved at blive flået væk fra hylderne, så du skal altså skynde dig, hvis det er sådan, du vil ind og have noget. Det her, det er altså noget af det sejeste design, der overhovedet findes. Det er derfor, jeg selv går med det hele tiden. Lame logo, det var altså noget, jeg valgte til min Roblox-figur, og jeg kan ikke slippe det igen. Det er det fedeste. Så jeg har det altså her på en 10-249, jeg har til 399 for en hoodie. Skynd dig, at du købte det, før jeg aldrig har taget det. Jeg lovede jer, hvis I ramte 500 likes på en video, så vil jeg lave en video, hvor jeg fortæller om de leads, der er kommet til det nyeste af Pet Simulator. Så prøv lige at trykke på like-knappen endnu en gang. Ikke fordi, at jeg skal til at logge jer til det en gang til, men fordi nu ved jeg, at hvis I trykker på like-knappen, hvis jeg beder jer om at ramme 1000 likes, så kan I rent faktisk gøre det. Så tag lige gør det. Nu hopper vi lige over, for vi skal til at se på nogle af de leads, der er kommet i Pet Simulator, og der er kommet ret mange, og jeg har slet ikke rigtig gennemgået nogen af dem. Så lad os prøve at komme om over det, I kan se her i baggrunden, det er altså, der er ikke noget nyt. Der er ikke kommet noget som helst, der forklarer, at der er en update lige om hjørnet. Det eneste, vi ved, det er, at Big Games og Preston selv har sagt, at der kommer en update, og så er der kommet en masse leaks, som vi hopper ind til lige om lidt. Men der er altså ikke noget, der siger, at der kommer en om en uge, eller om et par dage, eller noget som helst. Og det står altså som regel altid over den her guld missekat. Så der er altså ikke noget på vej, apropos guld missekat. Har I set den? Er den ikke sød? Ej, den er sød. Lad os lige prøve at se på nogle af de ting, der rent faktisk er af leaks. Fordi vi kan bare tage en af de her Twitter-sider, som altså er RBXL, tror jeg faktisk, de hedder. Som har startet med, og så, ja, de ligger alt muligt, som de bare lige falder over. Noget er noget, og noget er ikke noget, for jeg ved også, at Preston, han nogle gange selv ligger ting ud, og håber på, at der, at der bare bliver snakket om det. Men, prøv lige at se her. Det her, det er årsagen til, at der blev snakket om på et tidspunkt i en af mine videoer, at det hed, at vi kaldte det for Ninja Update, fordi der er nogen, der har sat ninja-bånd på. Men hvis du husker Preston, så render han jo selv rundt med sådan et ninja-bånd, som er ret pricey, hvis du skulle ud og købe den. Så det betyder ikke nødvendigvis, at der er en ninja-update på vej. Det betyder bare, at der er nogle ninja-pets. Fordi som du kan se, så er der også nogle ud til venstre her. Der er nogle krystal-agtige pets. Og dem kommer vi lidt mere ind på senere. Jeg synes i hvert fald bare, at at der er noget, der minder om noget, der ligner krystal, gør måske, at det ikke er en ninja-update, men måske mere en krystal-verden, vi er på vej i. Fordi, hvordan vil en ninja-verden have set ud? Jamen, nogle huse, der ligner sådan nogle samurai-bygninger eller sådan noget, altså, så er det jo mere en samurai-verden. Nej, jeg tror faktisk mere, vi kommer til at se en ninja-verden. Og de er fede, de nye pets. Der er også snak om nogle huge pets, dem kommer vi til lige om lidt. Men altså, det er sådan, at alle de pets, du ser her, de kunne jo lede til en hvilken som helst verden. Vi har noget så banalt som en bamse herude, men den er stadigvæk krystal-agtig bamse. Og navnene kommer vi altså også lidt til lige om lidt, så det er bare mig, der lige sidder og kalder dem bamser. Men så har vi det herover af, som er en, der har en appelsin på hovedet. Hvad har det med ninja at gøre? Jeg har en appelsin på hovedet, så er jeg en ninja. Nej! Nej, det har ikke noget med det at gøre. Ham der og ham der, det er rigtigt. Der er noget ninja over dem, eller noget kampsport, et eller andet. Men det ligner altså mere noget krystal-agtigt. Og er det her en drage eller en Pegasus, vi er på vej ind i? Det kunne være rimelig nice, hvis der kommer en anden form for Pegasus, end den der kun findes 12 af i hele verden. Og som du ikke kunne få i spillet, men du kun kunne købe som NFT. Det kunne være nice. Men her står navnet simpelthen. Det er en Caracal og en Capybara. Lad os lige prøve at se her. Om de er taget fra en bestemt vinkel. Det ser ikke sådan ud. Det må være den, der hedder en capybara. En capybara, det er sådan en stort marsvin, tror jeg det er. Capybara. Ja, det er sådan flodsvin hedder den også. Men det er sådan en gnaver. Og sådan gnaver med et æble på hovedet, det giver da fin mening. Det giver det fin mening, hvis om det er faktisk en appelsin. Så det giver det super fin mening. Det tror jeg, at det er en af de ting, vi skal regne med at se. Så er der altså... Og den er faktisk... Nu hopper vi lige frem og tilbage her. Jeg så nemlig, at... Ja, huge capybara. En huge capybara. Det vil sige, I kan regne med at løbe rundt med sådan en rimelig stort svin. Flodsvin. Og... som måske ikke hører til den der krystalverden. Og det har vi faktisk set ofte, at når der bliver ligget et pet af en eller anden art, så er det ikke nødvendigvis noget, der hænger sammen med verden, men noget, der måske er dem, der du kan få fra Exclusive X. Og hvis vi nu hopper tilbage
til dem her, så kan man se, at der plejer jo altid at være omkring 4, fordi der er 2 huge, du kan få, men der plejer at være omkring 4 exclusive pets. Og hvis nu vi deler det op, og så siger, at dem herover, de giver mening, de hænger sammen, så er det altså det, der er en krystalverden. Og hvis man så siger, at dem herover, det er dem, vi lige snakker om, de giver ikke rigtig mening, enten de der 2, der hører til en ninja-update, så passer det med, at det her det er exclusive væk, hvor det her det er de 2 nemme at få, og det her det er de 2 huge at få. Eller det her det er de 3 små at få, og det her det er en huge. Det er ikke til at vide, men jeg tror, at det her det er exclusive egg pets, og det her det hører til den her, ved ikke om det er en krystalverden, men man tror altså, at det er sådan noget, vi er ude i. Navnet, der er givet hertil, som jo så er en karakal og en capybara, og en ninja turtle og en cat tie dye. Ninja og ninja turtle. Og så kommer de her cat tie dye. De hedder alle sammen noget med tie dye. Og det ved jeg faktisk ikke lige, om det passer ind med min idé om en krystalverden. Fordi det, der også er i det her, det er det, jeg ved ikke, om I har prøvet det før, og så lege med vandfarve på silke. Jeg kan huske, at jeg engang lavede silke slips til mig selv. Og det ser altså også sådan der ud. Og det er det, man kalder tie-dye, fordi det er tie, det er slips, og dye, det er farve. Så spørgsmålet er, er det det, eller er det en krystalverden? Jeg har for svært ved at se mig en tie-dye-verden, altså en hel verden med farvet slips. Det giver ikke mening for mig, men de har før overrasket mig. Jeg synes altså, der er mange fede ting på vej. Her er de så i guld, de forskellige pets, der er på vej. Og nu skal vi lige prøve at se, fordi der er. Det her er jo så den, der var huge, og her er den jo så i almindelig og i guld. Så den glæder mig altså rigtig meget til at se. Så er der noget med de nye crates, der er rundt omkring. Hvis det her crate, det hører til det her pet, så forstår jeg det ikke. Fordi crated er jo ikke der, hvor du får et pet fra. Og slet ikke, hvis det er exclusive pet. Så den, jeg er ikke lige sikker på alle de her ting, jeg får sagt. Der er bare noget, der er også nogle nye lyde, der er kommet med. Der er bare nogle ting her, som jeg synes passer ind med noget af det, vi har snakket om før. Noget af det, vi har set. Noget af det, vi har forudset. Og hvad vi kan regne med at se nu her. Jeg har faktisk ikke gået så langt. Prøv at se her. Nu kalder de dem faktisk krystal. Det er som om, nu de har fået en ekstra level her. Den har jeg ikke set. Men nu er de altså fået ekstra level, hvor der er det her tie-dye, men nu er de så fået de her kanter, så der er nogle dimensioner. Og det er fordi, først så starter man med at designe dem, når man laver et spil, det kender jeg. Når man laver et spil, så starter man med at designe dem, så begynder du at lave 3D-effekterne på dem. Og her der passer det altså med, at de har beholdt tie-dye-farven, og så lagt krystal over dem. Og det er måske faktisk derfor, at jeg har set det som krystal. Så nu er han også begyndt at kalde det Crystal Deer. Det er krystal reindeer herover. Og så er der en crystal dog og en crystal dove, altså en due, og en crystal corgi. Dem tog vi fra sidste update, hvor der var en super corgi. Og så er der en crystal griffin. Så det er altså ikke en drage. Det er simpelthen en en griffin, sådan en det er et mytologisk dyr, som man også ser på vægge og sådan noget. Men det er altså ret interessant, det der på vej. Og det er så corgien. Lad os lige prøve at se, for jeg mener altså, at jeg har faldet over en Pegasus på et tidspunkt. Det er stadigvæk Griffin. Og nu kalder de den mosaik. Mosaik. Jamen det vil også passe. Mosaik, det er jo det der, man ser på vinduerne i kirker osv., der har de her bestemte mønster. Så det kunne også godt være, at det var det. Jeg tror dog, jeg hælder mere til krystal, fordi det vil have en mega fed verden i sig selv at få lavet. Derudover, så har jeg før haft nævnt, at en af de ting, som det var det første Preston, han sagde, at der kommer, det er altså hardcore pets. Der kommer noget, der skulle hedde hardcore pets. Og jeg ved stadigvæk ikke, er det her en opgradering, eller er det en opgradering af pets, ligesom du kan lave guld osv., eller er det en ny form for æg, du kan få, en ny form for rarity, ligesom der findes epic, rare og exclusive og kender dem alle sammen. Er det, eller er det her en opgradering? Jeg håber, det er en opgradering. For det første, fordi vi trænger til en ny form for opgradering. Der har været Dark Tech eller Dark Pets alt for længe. Vi kunne godt tænke os en opgradering af det, og hvor fedt vil det ikke være, at det så hedder Hardcore. Det ligger nærmest op til, at der ikke kan blive mere, der ikke kan blive større, og at der så kommer en maskine i den nye verden, som er Hardcore. 2.
det giver ikke mening, hvis man har en rarity, der hedder hardcore, og begynder at smide den ind ved alle æg. Fordi laver du den først en gang, så skal du jo have den ved alle æg. Den skal eksistere over det hele. Og det ser jeg måske som en lidt svær opgave. Det kan så godt være, at de kun laver den til en bestemt type æg, men det vil give mere mening, at der simpelthen kommer en helt ny maskine. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvad du tænker om lige præcis den del. Skal hardcore pets være en ny rarity, eller skal det være noget, du bruger en maskine til og flere pets til at lave? Så du har noget, hvor du siger, jeg har 6 dark tech pets, som kan jeg så smide ind i en hardcore maskine. Skriv lige på kommentarfeltet, hvad du selv tænker. Og derudover så prøv også lige at trykke på like-knappen, hvis du ikke allerede har gjort det. Og hvis du ikke er en subscriber, så tag lige subscribe, fordi det er altså på den her kanal, du finder en af verdens bedste pet simulator spillere, og hvor du får mulighed for hele tiden at vinde et huge pet. Lad os bare vores dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er Andre E.G. Okay, prøv lige at give mig et mega godt råd. Der var faktisk flere af jer, der skrev den der i kommentarfeltet. Men det er et mega godt råd til Mining Simulator. Fordi jeg hopper altid op i spawn og går over i shoppen og ser, hvad jeg kan få. Men det viser sig, hop ned til nogle af de andre verdener, gerne under ice level. Og så gå ned og så hop i shoppen der, fordi der er altså meget bedre udstyr. Glæd dig til næste Mining Simulator video. Der kommer altså noget fedt. Og der kommer også lidt shoutout til jer, der har hjulpet med den slags. Fedt, at mange af jer spiller det. Der kommer selvfølgelig flere videoer med det. Og der kommer også flere videoer med My Restaurant og Fame Simulator og Pet Simulator. Der kommer alt. Så bare hæng på, husk at subscribe, så får du også mulighed for at blive dagens subscriber. Jeg glæder mig helt vildt til at se dig i næste video. Men indtil da, der synes jeg bare, du skal se en af de videoer, der kommer lige her.